Halløj, Odinørder! Velkommen til dagens lektion. I dag skal jeg lige have lidt at vide om Somaliland, og så skal I lære om, hvad det vil sige at være en stat. Altså, der er jo sikkert flere af jer, som har tænkt sådan, okay, de snakker noget om, at det hedder Somaliland, men det er ikke en anerkendt stat. Så hvad fanden betyder det? Hvad er forskellen på et land og en stat? Og det er jo sådan nogle begreber, som vi slynger ud typisk, men vi ikke rigtig har forståelsen af, hvad det egentlig betyder. Så det vi skal se på i dag. Derfor overskriften, nation, stat, begge dele eller ingen af delene. Så det skal vi ligesom komme frem til. Godt. Vi tager udgangspunkt i, hvad der egentlig er en nationalstat, som det også er det, jeg har læst i lektie til i dag. Det helt centrale, det er, at der er et territorium, et geografisk område, hvor der er én central regering, som har suverænitet. Det vil sige, der kan ikke være flere forskellige regeringer, der har suverænitet over samme område. Det er én regering. Så et land, en nationalstat, en regering. Borgerne inden for det her område, det her geografisk afgrænset område, de har et historisk og kulturelt fællesskab. Det at man har et historisk og kulturelt fællesskab gør jo også, at man har den her fælles kultur, så et fælles kulturelt grundlag, som man kan bygge på. For eksempel i Danmark, så har vi jo en hel masse historier, og vi har Harald Blåtand, vi har det med at Dannebrog faldt ned et eller andet sted over i Estland og bla bla bla, som vi bygger på. Det er noget, som vi er enige om, det er noget, som der binder os sammen som folk. Deraf gør det også til en nation. Regeringen, nu hopper vi videre til næste punkt, regeringen har ret til at forsvare dette territorium indadtil. Det vil sige, at regeringen har ret til at gennem politiet og andre ting, at holde folk tilbage. Det er det voldsmonopol betyder. Det betyder, at regeringen er de eneste, som må yde faktisk fysisk vold mod borgerne inden for det her land. Fysisk vold, det er jo også, at folk de bliver holdt tilbage, som man for eksempel gør, når man bliver fængslet. Det er kun regeringen, der må gøre det. Deraf monopol, ikke? Udadtil, så må de forsvare grænserne med militær magt. Det vil sige, hvis der er nogen, der angriber det her territorie, så er det legitimt for regeringen at forsvare grænserne med militær magt. Igen, det er den ene centrale regering, som har suverænitet over området, som må udøve det her voldsmonopol, og må forsvare grænserne udadtil. Det er også regeringens ansvar at føre det, der hedder good governance. Good governance, det er, at man fører politik for landets borgere simpelthen, ikke? Det er det, vi har hernede. Så det gælder om at holde et højt kvalitetsniveau inden for uddannelse, infrastruktur, sundhed, boliger osv., så befolkningen har det så godt som muligt. Det er et ideal. Det er ikke altid, at det er sådan, det lader sig gøre, men det er idealet for nationalstaten. Så de her 4 faktorer er det, vi ser på, når vi snakker nationalstat. Godt. Nu skal vi se lidt mere på forskellige former for nationalstater. Vi har den stærke stat. Det er der, hvor det hele det fungerer. Det hele kører på skinner. Good governance præger det hele. Det vil sige, at det er en stat. Det vil typisk være demokratier, hvor det her good governance foregår. Det kan også være autokratier, hvor at den enkelte hersker kan sætte sig ind i, hvad befolkningen vil have, og dermed kan føre good governance for befolkningen, men det er selvfølgelig lettere i demokratier, fordi folket har en direkte magt. Vi for eksempel i Danmark, der kan vi jo gå ind og stemme på de politikere, som vi mener bedst repræsenterer vores interesser osv. Dermed kan de tage hånd om de problemer, som vi ser som vigtige. Den anden ting i det er så, at staten bearbejder de her krav, som der er til det politiske system. I kan alle sammen huske, at de har været igennem Easterns model, og det kommer vi ind på senere. Og de her krav, som der er i det politiske system, dem sørger politikerne for, at de bliver kørt videre ind og bliver taget hånd om. Og hvis den her good governance ikke bliver ført, så vil der så komme en ny regering til. Det er også den kontrol, vi har i Danmark igen. Vi kan gå ind og sige, okay, I var for dårlige til at være regering for os. Vi synes ikke, det er godt nok, vi stemmer på nogle andre. Dermed bliver det skiftet ud. Det er den stærke stat. Det vil sige, at hvis vi lige går en gang tilbage, så har vi også det her faste territorium i Danmark. Der er en central regering. Lige nu er det jo Venstre-regeringen, som sidder der. De bestemmer over det geografiske område, vi kalder Danmark. Vi har en historisk og et kulturelt fællesskab. Vi ved ligesom, hvad der binder os sammen som danskere. Vi har nogle helt bestemte traditioner. Regeringen har voldsmonopol, må forsvare vores grænser og føre i udgangspunktet nogenlunde good governance. Ikke? Det kan man selvfølgelig diskutere, men i hvert fald når man sammenligner med andre steder i verden. Godt, vi springer videre.
Svage og skrøbelige stater. Det er jo så der, hvor det er nogle af de her parametre ikke lever op til kravet. Nu har jeg fremhævet Mellemøsten, og det er jo fordi, at I har hørt meget om Mellemøsten, og I har hørt om det arabiske forår osv. Så det er et godt eksempel at fremhæve. Der blev ikke ført good governance i mange af de her stater i Mellemøsten. Det vil sige, at dem, der sad på magten, de ikke førte politik, som kom befolkningen til gode. Det var en af grundene til, at der opstod alle de her form for oprør rundt omkring. En af grundene til, at det ikke kunne komme befolkningens ønsker i møde, det er fordi, at det ikke er de her homogene befolkningsmønstre, som vi har i for eksempel Danmark. Et homogent befolkningsmønster, det betyder, at der er en overensstemmelse mellem befolkningen. Det vil sige, at i Danmark, der er de fleste af os sådan nogle hvide pølsedanskere, der godt kan lide at spise noget gris, og godt kan lide at gå til jul og gå i kirke og alt sådan noget, ikke? Hvis vi ser på for eksempel Mellemøsten, mange forskellige steder i de afrikanske stater, så er det et meget mere heterogent befolkningsmønster. Det vil sige, at folk ikke ligner hinanden, folk har ikke de samme udgangspunkter. Det kan for eksempel være, at de har forskellige religioner. Selvom man er muslim, kan man jo være henholdsvis shia og sunni og sådan noget. Så der er mange flere forskellige befolkningsgrupper, som inden for det her bestemte område skal kunne enes. Det kan være rigtig svært, og det er også derfor, man ser i mange af de her stater, at der er mange interne splittelser. I de svage skrøbelige stater, der vil der være de her splittelser, men de vil stadig kunne fungere som en stat. Og centralregeringen, de har nogenlunde kontrol med territoriet, men de kan godt have netop nogle grupper, som i nogle lokalsamfund dominerer. Nu har jeg taget udgangspunkt i Syrien, som før det arabiske forår, der havde de her 16 forskellige sikkerhedstjenester, som tjekkede både folket og hinanden. Det var gjort de, fordi at de førte nemlig ikke der good governance, for at holde på samfundsstrukturen, for at holde sammen på statens Syrien, så blev man nødt til at have en hård kontrol, som man blandt andet også brugte militæret til. Det er lidt det samme, der gør sig gældende også i Somalia og Somaliland. Det der har gjort, at der har været rigtig mange stridigheder efterfølgende også. Det kommer vi ind på senere. Fejlslagne stater, der er det faldet helt sammen. Det vil sige, at statsmagten styrer ikke længere territoriet. Igen kan man hæve Palæstina frem, hvor det er israelerne, der bestemmer over territoriet. Afghanistan, hvor der er nogle forskellige terrorgrupper, der bestemmer meget. USA har været inde og bestemmer rigtig meget Afghanistan. Libyen, der er islamisk stat, bestemmer over store geografiske områder af Libyen. Mali, Irak osv. Så kommer vi også selvfølgelig tilbage til Somaliland, hvor at Somaliland jo har løsrevet sig fra Somalia. Det vil sige, at den officielle regering, den er i Mogadishu, i Somalia, hovedstaden, men Somaliland ser ikke på Mogadishu. De synes ikke, at Mogadishu bestemmer over dem. Det vil sige, at Somalia ikke længere har kontrol over sit territorium. På den måde er det en fejlslagen stat. Så inden for det her overordnede territorium, som man i gamle dage kaldte Somalia, der er der nu kommet flere mindre stater, som har suverænitet. De har løsrevet sig fra den gamle regeringsmagt, og de har taget deres egen regeringsmagt. Godt. Hvorfor var det Somalia fejlede? Det er noget, der er helt centralt, når vi skal ind og se på Somaliland. Hvorfor er det, at man vil have Somaliland? Hvorfor er det, at man vil have det her område skulle have suverænitet og selvbestemmelse? Altså lige for at få det helt på plads. Suverænitet, det betyder selvbestemmelsesret, ikke? Så man kan bestemme selv, lave sine egne regler. Man kan gå tilbage og se på nogle af grundene, som for eksempel, at Somalia indtil 1960 var delt i to. Det var Italien og Storbritannien, der ejede hver deres del. I 1960, der ville man så give de her områder selvbestemmelsesret, men man mente også, at det ville være en god idé. Så at køre dem sammen, det var det nuværende Somaliland og det nuværende, den nye form for Somalia, uden Somaliland. De skulle slås sammen, det mener man var en god idé. Det var blandt andet en række intellektuelle og nogle politikere, som blev enige om det her. Man spurgte ikke befolkningen. Befolkningen var ikke vigtig i at træffe denne beslutning. Det var svært fra start. Man havde problemer med at se, altså, hvem skulle prioriteres. Det var 2 forskellige stater, der skulle slås sammen, som havde en centraladministration i hver deres land. De havde forskellige uddannelsessystem, forskellige
lovmæssigheder osv., som de traf deres beslutning ud fra. Når de skulle køre sammen, så skulle man lige pludselig til at vurdere, hvad for en der var bedst. Derfor så skete der desværre det, at det sydlige Somalia kom til at styre embedsapparatet, og det skabte så enormt stor utilfredshed i det område, som vi kalder Somaliland, ikke? Godt. Så kommer vi så til Eastern, som det var, jeg nævnte tidligere også. Easterns model, den bruger vi jo typisk til at se på et politisk system. Når vi bruger Eastern til at se på en fejlslagen stat, så er det jo fordi, at den ikke hænger ordentligt sammen, kan man sige. Det der med Easterns model, der siger man jo, at vi har nogle krav herover, som befolkningen har til styre, som vi så har herinde, ikke? Centralregeringen og administrationen. Styret laver så et output, det vil sige, at de laver nogle lovmæssigheder, de fordeler ressourcer på en bestemt måde. Det gør de så, og så får de så enten støtte eller ingen støtte, ikke? Det her, det er jo så, når vi ser på det i en fejlslagen stat, fordi at kravene, de negligeres. Det er det så befolkningen, vi har herude, ikke? Den brede befolkning, så er der en bestemt, typisk er der en bestemt stamme, som sidder på regeringsmagten. Det er jo ligesom når vi ser på Somalia. Somalia, der var det så dem, der er fra Somalia, der sad herinde i centralregeringen. De øvrige, det er så dem, der er i Somaliland. De følte, at deres krav blev negligeret. Det betyder simpelthen, at de ikke blev hørt. Deres krav, de blev ikke imødekommet af selve centralregeringen. Så de outputs, der blev lavet, de var til fordel for somalierne, ikke somalilænderne. Godt. Så den dominerende stamme, det var selvfølgelig somalierne. De havde stor støtte til centraladministrationen. Det havde somalilænderne ikke. Det der så skete i sidste ende, det var, at Somaliland blev til. Fordi at somalilænderne, de synes ikke, at det var fair, så de løsrev sig simpelthen. Når vi ser på den her støtte, så i den klassiske model, som vi har, der er der jo støtte til 3 forskellige ting. Det støttes til styreformen, det er støtte til styret, og det er støtte til fællesskabet. Og fra somalilændernes side, der var der simpelthen ikke støtte til nogen af delene. Dermed, så lavede de deres eget fællesskab, og det er det, vi ser i dag. Godt. Det var i 1991, og det var efter, at der havde været ekstremt meget borgerkrig i Somalia. Der havde været statskup igen og igen, og jo flere statskup der kom, jo mere blev somalilænderne sat uden for magten. Alligevel, selvom det, når man ser på det i den kontekst, og man i Somaliland har fået opbygget en mere eller mindre retfærdig stat, hvor det politiske system fungerer nogenlunde, så er det stadig ikke anerkendt. Selvom når man ser på Somalia, så er det stadig en fejlslagen stat. Det sejler fuldstændig. Der er mange af jer, der også har hørt om pirater og så videre, ikke? Så derfor så kunne man forestille sig, at det gav bedre mening fra international side at se på mod Somaliland som en handelspartner, men det er ikke det, man gør, fordi det simpelthen ikke er anerkendt gennem FN. Det kan vi snakke meget mere om, men det kan I også snakke med jeres lærer om. Konsekvenserne for Somaliland, de ligger hovedsageligt 2 steder. Det ligger i forhold til økonomiske. Når man skal opbygge et land, så er det nødvendigt med kapital, og dermed så tager man lån rundt omkring i verden. Det gør vi også i Danmark. Vi har også lån i udlandet. Der er andre lande, der har lån i Danmark osv. Det er blandt andet for at opbygge infrastruktur. Infrastruktur, det er jo alt fra tognet til veje til regeringsbygninger, alt sådan noget, som der skal være styr på. Det er svært, når det er, at man ikke kan blive anerkendt, fordi at alle verdens lande, de handler med Somalia. Somalia er jo sjovt nok ikke særlig glade for, at Somaliland har løsrevet sig, så derfor så får de jo ikke tildelt noget af det her. Det andet, det er, at i det Somaliland ikke er anerkendt, så kan Somalilands borgere heller ikke have noget pas. Det vil sige, at de kan ikke rejse ud af Somaliland. Så på den måde, så er de også meget fanget i deres eget område. En af grundene til, at det er blevet på den her måde. Nu kan jeg se, nu kommer jeg til. Jeg laver lige en. Der er så meget sjovt at fortælle, at jeg må lave en ny video. Så det gør jeg lige. Et sekund.